den jødiske lidelseshistorie og antisemitismen er jo et europæisk fænomen, som er blevet brugt som et argument for at retfærdiggøre Israels eksistens og undertrykkelsen af palæstinenserne. Og det er også det, vores egen regering gør nu, når de taler om antisemitisme nu. Ja, så Lars Løkke, han udtalte, at Hamas' bestialske terrorangreb var det største drab på jøder siden Holocaust, og det antændte en berettiget vrede i Israel. Israel har efter min mening ret til selvforsvar. Netop det der med, at som bliver brugt til at retfærdiggøre Israels forbrydelser mod det palæstinensiske folk, at det bliver sidestillet med Holocaust. Og det negligerer jo modstandskampen. Fordi at når man siger, at det er et angreb, det største angreb på jøderne siden Holocaust, så ligger der implicit i det, at intentionen med det angreb var antisemitisk. At dræbe jøder. At dræbe jøder. Det virker som om, at både